Fisk! Ja, det er en god fisk, det er. Den tog herinde i hullet. Jeg havde lige stået og fumlet med, jeg sad fast i en sten i bunden. Så fik jeg lige fluen, så ved jeg bære den bare lige ud, så drev den lige, mens jeg lige fik styr på løslinen. Så strammede jeg op, så er der kraftedeme med fisk. Lige her i. Den har samlet den op hele på bunden. Ja. Jamen, Lars han sagde, at de har set fisk, der, ja, sådan en meter fisk eller sådan noget, der sprang herinde. Det her, det føles altså også ligesom noget i den retning. Den var helt ned ved bordpillen der, og så gik den stille og roligt tilbage her i hullet igen. Den er bare tung. Nej, det er... Ja, det var bare sådan den der, når, da Lars han sagde det i går, at jamen, altså, man kan lige så godt prøve, som man kan... Ja, der er god den der. Lige fisk. Ja. Åh, den er sur. Den står og arbejder hele tiden. Jeg tror faktisk, den er ved at være... Kæft, den er flot. Den gør vi. Vi er lidt længere herinde. Jeg prøver bare at lade den gå lidt stille og roligt tilbage. Hvis den, det vil den nok ikke engang. Ja. Så var det et godt valg at skifte den der Vimo igen. Jeg har lige siddet og kigget på en Patrick-kår, hvor jeg har sat på, og jeg tænkte, nej, den er sgu for stor og for voldsom. Jeg tog en lidt mindre af de der Vimo'er der.
helt vildt, som strømmen den tager vind, når den kommer derud. Ja, prøv at se. Ej. Han er godt klar over, at der skal ske et eller andet her. Ham der vil jeg fandme ikke ind til. Hold da kæft. Det er måske ved, at du kan tage ind. For helvede. Jeg skulle nok ud igen. Ja. Ej, jeg skal rigtig fisk med hund for det. Har du målbånd? Ja. Nej, det har jeg ikke engang. Ja, det har jeg. Ja. Det er oppe i min jakke. Det er 92 eller sådan noget. Den er måske mere. Nej, den er måske ikke. Nej, det kan sgu da ikke passe. Den er 86. Jo, det passer meget. Ja, den er kun 86? Ja. Så skal den på mere. Ja. Jeg kan ikke se, om den har lus. Ja, ja. Vi har et billede, hvor du holder den også. Jeg lægger lige dit målgang her. Ja. Så. Det ser ud som om du bare har hovedet den direkte. Jeg har fået drøen på snuden af et eller andet, kan jeg se. Ja. Den har nok været imod et eller andet. Det er tæt på fisken. Prøv at se om du kommer til at tage billeder eller filme eller et eller andet, mens den lige slipper.